Kend dig selv. Det stod der på hvælvingen over indgangen til oraklet i Delphi i det gamle Grækenland, og det var her ledere og herrefører, de gik hen for at få gode råd om deres lederskab. Kend dig selv, så rådet til dem var altså at lære sig selv bedre at kende. Det kender vi i dag som det personlige lederskab. Og hvorfor er det stadig et rigtig godt råd, måske et af de bedste, du kan få, når du skal arbejde med dig selv? Jamen det er det for det første, fordi at ledelse indebærer magt og det her med at have bestemmelse over andres arbejdsliv. Så det har du faktisk en pligt til at arbejde med og vide, hvad det er for nogle værdier, der driver dig, så du er opmærksom på, hvad du gør ved dine omgivelser. Den anden grund til, at det er et virkelig godt råd, det er, at hvis du skal udvikle dig selv, så bliver du nødt til at vide, hvad du står på, hvad du gør i forvejen, hvad der er dine præferencer. Derfra kan du så begynde at arbejde med dets modsætninger og få et mere bredt spektrum af ledelsesrepertoire. Den tredje grund, det er, at det er svært. Det er svært at få selvindsigt. Det er svært at reflektere sin praksis, fordi du har, ligesom alle andre mennesker, ikke noget privilegeret sted at se på dig selv fra. Så det skal man opsøge, og det skal man arbejde med. Hvad må du gøre for at undersøge, hvordan du får selvindsigt? Du kan starte med at spørge dig selv, og du kan starte med at prøve at praktisere det og reflektere det, så er du faktisk allerede lidt i gang. Så god fornøjelse med det.